Velkommen til Danmarks bedste, fedeste og uden tvivl mest cool podcast om wrestling. Og Kim, vi sidder jo egentlig i dag, fordi vi skal snakke om Ric Flairs last match. Man kan jo nok godt have lidt tvivl, hvis du spørger mig, om det nu er hans last match, fordi der er jo flere gange, at Ric Flair har trukket sig tilbage og kaldt det sin sidste kamp. Men inden vi sådan kommer ind på det og Ric Flairs historie og så videre, Kim, så skal vi jo også lige huske at fortælle vores lyttere om, at vi findes på alle de store podcast-tjenester. Vi findes på Apple Podcast, vi findes på Spotify, vi findes på Google Podcast, vi findes på Pocket Cast, og sidst men ikke mindst, så findes vi også på den danske tjeneste Podimo. Men lad os nu komme tilbage til det hele handler om, Kim. Der er jo sket en del på din banehalvdel siden sidst. Kan du ikke prøve at løfte sløret lidt for, hvad du har gang i med de house shows, I kører for tiden over i Jylland? Ja, jo, altså det kan jeg sagtens. Altså, det er jo faktisk ikke engang, for en gang skyld er det faktisk ikke mig, der ligesom står på det, eller er kommet med ideen. Det er faktisk en, der vi har en god mand, der har ligesom lånt os de her træningslokaler, og han hedder Peter. Ja. Og han sagde til mig, skal vi ikke, om vi ikke kunne tænke os at prøve, det synes han da, vi skulle lave nogle små shows fra vores træningslokale. Jeg havde altid haft lyst til at lave nogle shows egentlig, men altså, du ved, jeg vil jo ikke rigtig, synes jeg, presse på med at få en, hvis der kommer en masse tilskuere, eller masser, altså, så mange kan der heller ikke være, vel, men altså, der kommer nogle mennesker ud på hans grund, og hans private ejendom ligger lige ved siden af, og sådan noget der. Men han tilbød det selv, så siger han, skal vi prøve at lave hele august, så laver vi et show hver lørdag, og sender det live på Facebook. Og det sagde jeg jo selvfølgelig ja til med det samme. Så vi har jo de her nye wrestlere, så sagde han, jamen, altså, så smider vi altså dem ud i nogle kampe, ligesom for at se, hvad de kan. Så siger han, jamen, er klar, fordi de har jo ikke enten trænet, hvad de træner måske 10 gange, 8 gange. Spændende. Så sagde jeg, ved du hvad, altså, de skal ud og testes. Altså, hvis vi skal lave det her, så skal det også være for de nye. Ikke? Altså, der skal jo ikke komme noget, alle kan få lidt ud af. Så ved jeg godt, at det bliver måske ikke, du ved, femstjernekamp, hvad skal man sige, i forhold til, hvad vi nu normalt kan levere. Eller sådan. Men altså, jeg tænker også, det igen, det bliver sendt live på Facebook, det koster ikke ret meget at komme ind og se det, og vi kører kun 2,5 timer, simpelthen. Så dem, vi havde, den første år, der havde vi 5 nordmænd, og 3 fra Svendborg, og 2 fra København. Så altså, der kom altså nogen udefra alligevel for at se det. Det var jeg altså ret imponeret over. Ja, ja. At de gider at rejse så langt for at se så lidt, var jeg lige ved at sige, ikke? Ej, nu jeg tror så altså godt nok, at nordmændene var på ferie i Danmark. Jeg tror ikke ligefrem, de har rejst fra Norge for at komme til Wrestling Show. Kim, men altså, Kim. Rolig nu. Du skal jo sælge det på en helt anden måde der. Det er nogle af de største fans. Jeg skal sige, det er jo det, de gør, eller hvad? Jamen, ja, okay. Jamen, det er jo det. Altså, det lyder jo bedre, ikke? Altså, der er jo nogle gange, ja, okay. Så må du lige steppe lidt op der. Jamen, altså, dengang vi lavede shows i Frederikshavn, der kom der faktisk nordmænd over for at se det. Altså, ja, der havde nordmændene jo, der var en nordmænd, norske fans med, så det var meget cool. Ja, det er da meget. Men ja, altså, men det vi laver, det er simpelthen, som jeg kalder nogle træningsshows, kalder jeg det mere eller mindre, altså, hvor vi ligesom kan få gang i folk og se, jamen, kan folk levere, når der er lidt tilskuer på, fordi, som jeg siger og mener i hvert fald, det er, at det er jo faktisk sværere at wrestle for en 20 mennesker, end det er at wrestle for en 200 mennesker. Ja, jamen, lige præcis. Altså, nogle flere mennesker, der er nogle nemmere, synes jeg egentlig, det er, hvis jeg skal være helt ærlig. Fordi igen, når det er et lille sted, og du kan høre næsten alle bare de trækker vejret, ikke? Jamen, så kan du høre med mig at høre, hvis de ikke er tilfredse, og du kan også høre, hvis de er tilfredse. Ja, jamen, lige præcis. Men Kim, kan du ikke prøve, fordi det er jo, der sidder jo rigtig mange lyttere derude, og vi har jo fået en ret stor skare af faste lyttere. Vi ligger lige pt. På 100 afspilninger per uge, og jeg ved, der sidder nogen derude, der er super interesseret i, hvem er de her nye talenter, der er på vej op? Prøv at fortælle, kan du ikke sætte navne på nogen af dem? Jamen, altså, vi har jo vi har jo den kære Adolf Hedlock, kalder vi ham. Ja. Han er blevet lidt et hit på de her 2 shows, han har været med på.
Han er i 30'erne, vil jeg tro. Og så er han det der, hvad hedder det, arm wrestling, armbrydning hedder det nok på dansk. Går han til og så videre og så videre. Har interesseret sig for wrestling i rigtig mange år også. Han kommer helt ned fra Vejen, tror jeg det er. Hold da op. Så han kører jo et godt stykke hver gang for at træne, ikke? Oh. Hvilket jeg tager min hat af for, og jeg synes også, at det skal også belønnes, ikke? Jo, men det siger jo også noget om, at du virkelig vil det. Altså, det siger jo noget om seriøsitet. Det viser, at man gider, ikke? Lige præcis. Lige præcis. Og så har vi Magnus. Ja, spændende. En stor gut på 2 meter. Høj. Kun 24 år gammel, endda, altså heller ikke specielt gammel. Nej. Som jeg tror, der kan virkelig være noget potentiale i også. Det er selvfølgelig lidt svært, hvad kan man sige, for ham at lige lære det her i starten, ikke? Fordi nu større du er nu, altså nu længere tid tager det også lige, at jeg skal lære at falde og blive kastet rundt med og sådan noget. Ja, men igen, jeg er også sikker på, at når han lige lærer det og kommer til at lave noget mere, så tror jeg, at der er, ja, var jeg nok næsten, hvis det mest potentiale i ham, af dem alle. Så har vi John. Det er faktisk en, som var hen og se vores show, vi havde i Søften her i maj, sammen med hans familie. Og kom og spurgte mig efter showet om, hvordan man, hvor vi trænede henne, så sagde han, det gør vi her i Søften. Så var sådan, nå, kan man træne i Søften? Wrestling i Søften, det var han ikke lige klar over. Så sagde han, det var han godt tænkt sig at prøve. Han er så lidt oppe i alderen, kan man så sige. Han er nogen af 40, men altså tidligere kampsportsudøver, thai-bokser og så videre og så videre. Så altså, jeg synes også, når man tænker på hans tager hans alder i betragtning, så synes jeg faktisk, han gør det ekstremt godt. Åh, men det der med alderen, Kim, det er vores seneste afsnit med Hangman, det viser jo også, at det er jo ikke helt håbløst, selvom man starter i en sen alder. Så... Ja, jamen, nu sagde du også, at jeg skulle være sød ved Hangman, ikke? For jeg sagde jo nok faktisk, men ja. Jamen, det er rigtigt, det er rigtigt. Du var jo også rigtigt. Virkelig, Kim, altså, det var, du var virkelig... Jamen, det er jo svært at sidde og svine en mand til, der roser mig så meget, ikke? Så han fandt lige ved den rigtige måde at sno mig på der, ikke? Jo, men det er rigtigt. Du hoppede også lige med begge ben. Det gør jeg. Jeg skulle aldrig se dig så blid som et lam. Jeg forsøgte ellers at kaste lidt brænde på bålen, men jeg skal lige love for, at han sad der ved siden af mig, og jeg fik... Jamen, altså ros, det kan jeg altid tage, jo. Jamen, det kommer så ikke herfra, bare roligt. Jamen, det er godt. Ja. Jo, og så havde vi faktisk her i lørdag, så havde vi en ny en også, der hedder Albino, tror jeg det er, han hedder. Det er lidt specielt navn, men en ung knight på, jeg ved faktisk ikke helt, hvor gammel han er, 18-20 år. Men altså, han trænede første gang i lørdags, jamen han kunne allerede lave rigtig mange ting, synes jeg. Så jeg er ret sikker på, hvis han bliver ved, så det er han i hvert fald rigtig, rigtig god. Åh, fedt. Det lyder jo virkelig interessant med nogle spændende, nye, spirende talenter. Ja, så det er 4 helt nye, og så har vi så en der også trænet i Randers, en, der hedder Mikkel Morgård. Ja. Men Mikkel har desværre lidt, hvad skal man sige, motoriske, hvad skal man sige, problemer sådan lidt. Han er ikke helt, du ved, altså, det kører ikke så godt for ham. Men altså, igen, nu har jeg sagt til ham, vi skal nok få et eller andet til dig, fordi altså, igen, han møder skop til hver træning. Ja, han har ikke kørekort eller noget, så han tager bussen fra Randers til Søften, og det tager ham 1,5 time hver vej, for at han kan komme frem og tilbage, selvom det altså ligger så tæt på hinanden. Og det er også igen det, jeg har sagt, jamen altså, vi finder på et eller andet, han kan lave, fordi jeg synes simpelthen, hans arbejdsindsats, den fejler i hvert fald ikke noget, så vi skal nok finde på et eller andet. Men kunne det ikke være en manager, et eller andet, altså det har vi jo... Det har ja, men han har også lidt, du ved, hans snakken er måske heller ikke, du ved, jeg må indrømme, nogle gange så siger vi sgu bare et par gange, når han siger noget, det kan også godt være lidt svært at forstå. Okay. Det er lige... Det er lidt op ad bakke, sådan i den retning der. Altså, jeg havde også prøvet lidt med dommer, men altså, der kan han ikke rigtig helt følge med, hvad skal man sige. Hvis du laver en masse hurtige nærfor, så følger Mikkel i hvert fald ikke med, bare lige at sige. Nej. Men altså, jeg har sat mig for, at han skal i hvert fald helt sikkert også være med. Det synes jeg også. Det giver dig fuldstændig ret i. Det skal simpelthen belønnes. Og igen, han er altid i godt humør og kommer med en masse sjove ting, når han lige har lært os at kende og sådan noget der. Så altså, ja, det synes jeg helt sikkert, det skal belønnes. Ja, det er da super fedt at have sådan en. Det er jo også sådan en, der kan være vigtig for omklædningsrummet, ikke? Altså en, der kan sprede noget godt humør og sådan nogle ting. Jo, men også bare det, at han er, du ved, at de kan se, jamen han kæmper, hvad han kan, ikke? Altså det giver også de andre lidt, de tænker, okay, hvis han gør det, så gør vi det fandme også, ikke? Altså så skal vi ikke stå her og pyle, fordi man kan jo også se, at han er lidt svært ved det, end mange af de andre, ikke? Jo, lige præcis. Så det synes jeg, det igen, det imponerer mig sådan noget. Fordi igen, har man nemt ved det, jamen så er det jo, så
så er det altid nemt, ikke? Men altså folk, der har svært ved en ting, og gør det alligevel, det tager jeg hatten af for. Ja, det kan imponere mig. Det skal man også. Det skal man også, jo. Ja. Jamen, der er jo også sket noget på min banehalvdel, og det er jo, vi har jo allerede snakket sammen lidt tidligere her på ugen, hvor jeg nærmest ikke kunne være i mig selv. Du har jo blæret dig lidt med det og jublet lidt over det her, ja. Ja, det kan jo ikke rigtigt, så næste år, så kommer wrestleren og nørden, de har forhandlet frem og tilbage med WWE, og de bliver simpelthen tvang os til at tage en tur over til LA næste år for at se WrestleMania. Så der kommer jo uden tvivl nogle afsnit, et eller flere, omkring WrestleMania, både op til og før, under og efter. Så vi må se, hvad det er, vi finder på der i forbindelse med det. Vi håber jo på, der bliver i hvert fald arbejdet på i en eller anden omfang, og se om vi ikke kan få sat et interview op med en eller flere af superstjernerne. Men vi må se, hvad tiden bringer. Så det bliver spændende. Men Kim, nu har vi jo allerede brugt et godt stykke tid allerede på at snakke. Så vi skal jo til det, som afsnittet handler om. Vi skal jo til The Nature Boy, Ric Flair. Og jeg vil spare jer for at lave hans velkendte woo her i... Woo! Ja, jeg kan godt høre, du er der. Ja, du er der. Det må vi også slutte af med. Det må simpelthen være det, du slutter af med, Kim, og forkæler os lidt den vej rundt. Men Kim, skal jeg gerne gøre. Vi skal snakke lidt om vores forhold til Ric Flair. Hvornår oplevede du egentlig Ric Flair første gang, og hvad for et indtryk gjorde han på dig? Kan du ikke prøve at fortælle lytterne lidt om dit forhold til ham? Jamen altså, jeg var jo... jeg vidste jo kun, at WWE, eller WWF, som ved, at det var ligesom bare det, der fandtes. Ja. Og så var det jo, jeg gik ned i de her bladkiosker i Aarhus og købte nogle andre, eller nogle wrestlingblade, som ikke var WWE-bladet, som jeg fik, som jeg havde abonnement på. Så det havde jeg fået i mange år. Så jeg det her The Wrestler hed bladet. Sort-hvid billeder og sådan noget. Lige pludselig så opdagede jeg jo, hvad fanden er det for nogle andre wrestlere, der er, ikke? Ja. Og man fandt jo hurtigt ud af de her... blade, de var under noget, de havde sådan en fælles Pro Wrestling Illustrated, det var sådan ligesom de samme, der sad og skrev alle de her wrestlingblade. Og der var jo Ric Flair jo en af dem, der hele tiden blev nævnt, som var fantastisk hele tiden. Men jeg må indrømme, når jeg så de der billeder af ham, så tænkte jeg, Hogan, du ved, kæmpestor, fuld af muskler, så jeg Ric Flair sådan. Man kan godt se, det var ikke helt samme størrelse, og du ved, altså på det tidspunkt havde jeg måske ikke lige helt fange det her med, jamen altså, der er stor forskel på, eller mange forskellige måder, man kan wrestle på. Jeg havde kun set WWE, og det var ligesom det, jeg tænkte, det er det, der er wrestling. Ja. Ja, jamen, og så, men så kom der jo så, på et tidspunkt, så kom den her tyske kanal, der hed RTL, tror jeg, eller RTL Plus, eller sådan et eller andet tysk kanal. Ja, ja. Og de sendte jo så, NWA wrestling. Ja. Og faktisk, mens jeg boede faktisk i Sverige på det tidspunkt, så havde jeg faktisk min søster til at optage al wrestling for mig og sende det op på videobånd, så jeg kunne se det. Jeg havde faktisk fået en parabol ud til min søster, så hun bare skulle sidde og optage wrestling, altså WWE og tysk kanaler. Og så det var min måde ligesom at få tiden til at gå op i Sverige. Det er bare, at ja. En gang om ugen, så kom der et videobånd op til mig med ny wrestling på. Fedt. Og det var faktisk første gang, jeg så Ric Flair. Det var faktisk en tag team kamp med ham og Barry Windham. Og Barry Windham kendte jeg faktisk lidt for WWF. Og det var mod... jeg kan ikke huske det, men altså, jeg tror, det var Dusty Rhodes. Og måske Nikita Koloff. Jeg kan ikke rigtig huske det. Men det var sådan noget. Det var i hvert fald Dusty Rhodes og en anden. Ja. Og der kunne jeg jo godt fornemme, jamen, det er en helt anden slags, en helt anden slags wrestling, end det jeg er vant til at se. Mit førstehåndsindtryk var egentlig lidt, at jeg synes, han var lidt fæsen. Ja, det kunne jeg godt forestille mig. Ja, det synes jeg faktisk lidt, han var. Jeg skulle lige vende mig til ham, men så fandt jeg ud af det her med The Four Horsemen. Ja. Og det her gruppe, og deres håndtegn, og du ved, begyndte ligesom at læse op også, hvor meget han er lavet, og hvor meget han er vundet, og sådan noget. Og så kan man jo undgå lige pludselig, tænke, okay, jamen, så skal jeg altså lige se lidt mere med ham, ikke? Så fandt jeg ud af det her med at være, du ved,
heel og du ved, være en chicken shit. Altså det var ikke på det tidspunkt, det synes jeg, det var lidt lidt fæsen, når man var der, jo ikke, fordi jeg er jo selv sportsmand, og man skulle jo ikke være, du ved, skulle i hvert fald ikke være bange for noget som helst, vel. Men altså det forstod jeg ikke lige helt på det tidspunkt, tror jeg. Ej, det at det var jo også en del af det, ikke? Nej, det gør jeg sgu ikke. Nej. Ja, der kan man bare se, altså... Ja. Der kan man bare se, Kim, så det, fordi han er så Ric Flair begyndte jeg vel egentlig først at beundre, da jeg så ham i Royal Rumble 1992. Jeg tror faktisk ikke, det var før. Nej. Hold da op. Ja. Jamen, jeg har jo også lidt ligesom dig. Vi er jo nogenlunde samme alder. Så det er jo... min historie er jo på mange måder også, altså... Det er utroligt, vi er samme alder, og du ser så meget ældre ud end mig. Men altså, jamen, jeg ved det godt. Altså, nu er det jo heldigvis sådan, at modsat dig, så har jeg jo stadigvæk en ganske fin hårpragt. Lidt ligesom Ric Flair, og der er jo nok nogen, kan man sige, sammenligninger mellem Ric Flair og mig, når det nu kommer til stykket, ikke? Altså, han har jo noget store... Det glæder mig til at høre, hvad det er. Ja, ja, men det kommer, det er nu, du skal lytte rigtig, rigtig godt efter, jeg lytter. Ja, men det er godt, Kim, det er godt, det sker ikke så tit, men det er flot, det vil sige, stor ros. Jamen, man kan sige, Ric Flair er jo på mange måder det, jeg elsker ved wrestling, for at sige det lige ud. Han har jo den der presence, som jeg synes er så utrolig vigtig ved en wrestler. Jeg så ham jo også første gang på... jeg tror faktisk, det var RTL også, jeg så ham første gang, hvor jeg bare, altså den der måde, han kommer ind, altså jeg tror, det var ikke så meget hans wrestling faktisk, jeg faldt for til at starte med. Det var faktisk den, hans entrance, simpelthen den der måde, og den der storhed, og de der kæmpe store kåber, han kommer ind i, og fjerdeboer og alt muligt. Han var jo fuldstændig anderledes end alt andet. Og den der måde, og hans væremåde, og den der arrogance, det elsker jeg jo, arrogancen. Og, ja. Så det var alt det, det var faktisk ikke selve hans wrestling-stil, fordi til at starte med, så sagde den mig egentlig ikke rigtig noget. Fordi jeg synes ikke rigtigt, der var en sammenhæng mellem den måde, han kom ind på, og den måde, han wrestlede på. Fordi jeg nok ikke, der havde jeg ikke så meget erfaring med wrestling endnu, men han er en wrestler, der voksede på mig stille og roligt, jo mere jeg så med ham. Så jeg var jo også fuldstændig solgt, kan man sige, til sidst, fordi han havde jo den der måde, og han var bare the dirtiest player in the game, ikke? Han lavede alle de der små narestreger og spark i skridtet, som vi jo også kommer til at snakke lidt om, når vi skal snakke om The Last Match, og alle de der sjove ting, han... Det sjove var jo også, at jeg synes, jeg så ham i rigtig mange kampe, og han vandt jo stort set aldrig nogen af dem. Nej, men det er jo ikke det, men han havde det jo sådan. Han blev altid diskvalificeret, eller du ved, et eller andet sådan, ikke? Altså, han vandt jo ikke ret meget, jeg er jo vant til, du ved, jamen ham der er world champion, det er jo hele tiden, altså, jeg forstod det ikke det på det tidspunkt der i starten af. Ja. Men det er jo også derfor, han netop fik prædikatet the dirtiest player in the game, netop fordi han havde de der ting, han gik og lavede, altså, han fik bæltet, og så lavede han faktisk nærmest ikke andet, følte man at blive diskvalificeret på den ene eller den anden måde. Enten ved interference udefra, eller netop med sådan en spark i skridtet, eller et eller andet andet. Jamen, jeg tror selv, at han har udtalt, at hvis det galt om at vinde kampe, så har han jo aldrig været nogen superstjerne, for han har bare tabt flere, end han har vundet. Så det er jo rimelig imponerende. Og det er jo egentlig ret sjovt, fordi vi har jo tidligere, Kim, snakket om det der med de der wrestler, der gik meget op i deres winning streak, og hvor mange kampe og de har vundet, og sådan noget. Men det er jo slet ikke det, der er tale om. Og det er jo der, hvor Ric Flair jo i den grad viser, hvad det er, wrestling er. Det er underholdning. Det er... lige præcis. Det er underholdning. Det er jo ikke, det er ikke ægte kamp, og hvis det er ægte kamp, jamen, så forstår jeg godt, man kan selvfølgelig gerne vinde, men det her, det gælder ikke om at vinde og tabe, det gælder om underholdning. Så altså, det har han fanget 100%. Og han er jo eminent til at underholde. Også fordi han får jo reaktion fra publikum med det samme, ikke? Enten så var han, når han skiftede rundt, han var jo mest heel, men der var jo et par gange, hvor han var babyface, kan man sige, ikke? Så han har jo sådan eminent til at kunne netop fange essensen af den rolle, han ligesom skulle påtage sig. Ja, yeah, så han vel nærmest den wrestler, som der er flest kendte, der elsker lige. Altså, han er jo med i alverdens rigtig. Altså, jeg vil sige lige nu, der er han jo foran Hulk Hogan. Altså, der er jo flere, der snakker om Ric Flair. End der snakker om Hulk Hogan, selvom jeg synes jo, Hulk Hogan var større end ham på det tidspunkt, ikke? Jo. Men han har ligesom, han har kunnet vedligeholde det her, fordi der er mange, der er vokset op og har været imponeret over Ric Flair, ikke? Hvor man
når man engang bliver lidt voksen, så bliver man nok sådan lidt mere, for eksempel Hogan, ikke? Så tænker man, ah, okay, så godt var det heller ikke det, du lavede selv. Altså. Nej, men præcis. Og det er jo egentlig sjovt, ikke? Fordi vores generation, som du selv siger, ikke? Der er jo rigtig mange, der snakker om Hogan her i Europa, og sådan noget, og de kan huske Hulk Hogan, fordi vi så jo ikke på samme måde Ric Flair dengang. Nej, lige præcis. Men han har jo bare været så meget større, og det viser jo, hvor stort wrestling er i USA. Altså, ja. Og hvor stor han har været derovre, ikke? Hvor en legende han er. Ja, også bare det, han har kunne rejse rundt, og den måde, han, som vi alle nok ved, han har levet på, ikke? Altså, jeg ved godt, man kan selvfølgelig ikke sige, det er imponerende, han har været, han har drukket og festet hver nat eller hver aften, men altså et eller andet sted, når man så samtidig også kan levere den slags wrestling, og gør det så mange år i træk, altså så må man lige ved tage hatten af og sige, det er eddermame også, det kræver eddermame også en mand at kunne klare, ikke? Jo, men lige præcis, det er jo ikke lige frem, fordi man kan sige, at hans, det kan man jo også se hans, i hans ansigt og så videre, ikke? Og kroppen, ikke? Altså det er jo ikke fordi, han har levet sundt og passet på sig selv. Så på nogle, på nogle punkter kan man sige, at det er egentlig imponerende, at han stadigvæk i den alder, han har nu, kan gå ind og lave en last match, for at sige det lige ud. Jamen altså, jeg tror aldrig, der kommer en mand, altså der kan det Ric Flair kunne. Altså jeg tror aldrig, der kommer en mand, der kan tage så mange bombs og gøre det, Ric Flair har kunnet. Altså, og heller ikke sådan en alder, som han er nu. Altså, nej, tror også, hvis Ric Flair kunne vælge, så vil han helst dø i en wrestling ring. Altså, og det tror jeg bare, det er sådan, han er. Altså det er hans liv simpelthen, ikke? Jo, men det er. Altså, jeg tror ikke, der er forskel på Ric Flair i ringen og uden for ringen. Det er simpelthen, det er smeltet fuldstændig sammen. Ja. Den del. Det tror jeg også. Men Kim, det er jo interessant, at vi har så meget, når vi endelig kommer i gang, os to omkring en, for at sige det lige ud, en legende, og nok den største, hvis vi sådan skal prøve at fjerne os lidt uden for vores egen lille andegård, så er det jo nok den største wrestler nogensinde. Jamen, jeg tror, det er sådan en, Ric Flair, er sådan en, man kommer til at snakke om, når han engang er død, ikke? Så kommer man til at finde ud af, hvor stor han egentlig er, ikke? Fordi det er tit sådan, det er jo, ikke? Altså, når folk er der og i live, så ligesom, så bliver man ikke helt den legende, man egentlig fortjener. Men jeg tror, når han engang er, hvad skal man sige, gået borte, jamen, så tror jeg, man finder ud af, hvor meget, hvor han egentlig også har altså, hvor meget han egentlig også har leveret til wrestling, ikke? Altså. Jo, men det er jo det, og det er jo det, der nogle gange er lidt spøjst, ikke? At man finder ud af, for alvor, hvor stor man har været, når de første er gået bort, ikke? Så man kan sige, hvis vi prøver at kigge lidt på, hvem er Ric Flair? Og man kan sige, at vi skal jo helt tilbage til den 25. februar 1949, hvor han bliver født. Og der er sådan lidt tvivl omkring, hvad for et navn man egentlig skal kalde ham, fordi hans oprindelige forældre, de hed Phillips til efternavn, så han kalder sig Fred Phillips til at starte med, men senere der bliver han kendt under navnet Richard Morgan Flair. Og man kan sige, fordi han netop blev adopteret af nogen, hans forældre var ikke nogen, der kunne tage hånd om ham. Og man kan sige, dem, der ligesom adopterede ham, de valgte ligesom efter noget tid at tage ham med til Minnesota. Og i sine unge dage, der var Ric Flair faktisk en ganske god amatør-wrestler på et ret højt niveau, og han vandt to statsmesterskaber i 66 og 68. Og det medførte af en eller anden spøjs årsag så, at de tænkte, jamen når han er god til amatør-wrestling, så bliver han da tilbudt et fodboldstipendiat på The University of Minnesota. Men af en eller anden grund, der var det ikke rigtig Ric Flair. Det der fodbold, så han droppede ud, og da han droppede ud, det var der, hvor wrestling-karrieren sådan for alvor tog fart for ham. Og det var da, og den forbindelse, der ligesom kom, hvor Ric Flair blev taget ind i selve det, der hedder wrestling, det var, da han arbejdede som udsmider på en lokal natklub. Og her mødte han den olympiske vægtløfter, der hedder Kent Patera. Og det var ham, der fik Ric Flair introduceret til Vern Gagne, hedder han. Der var det var ejeren af WWE. Lige præcis. Han var kendt som en... olympisk bryder også. Ja, han var kendt som en ret hård nej. Ja, som faktisk har trænet rigtig mange af de store navne. Det er nemlig det, han har. Og Ric Flair, han blev en del af den der træningscamp i 1971, som selvfølgelig ikke inkluderede Patera. Og så en legende, det kan vi ikke løbe fra, Kim.
The Iron Sheik. Yes. Jim Brunsell. Og derefter, så kan man sige, så er det kun et spørgsmål om tid inden The Nature Boy, han udviklede sig til den helt fantastiske underholder eller entertainer, kan man kalde ham, og wrestler, vi kender i dag. Og hans debut, det var faktisk selvfølgelig under AWA, og det var helt tilbage i december, den 10. december 1972. Men det, vidste du godt, at han vejede faktisk 300 pund, da han startede med at wrestle? Nej, 300 pund, så var han kæmpe stor. Han var en ordentlig basse. Ja. Og når du ser billeder fra ham på den tid, kan du faktisk ikke engang kende ham. Nej, fordi han ændrede sin krop, men det er der faktisk en grund til, og det finder vi ud af lige om lidt, hvorfor det egentlig skete, at han ændrede sig så markant. Og det var i Rice Lake, Wisconsin, mod en, der hed George Scrap Iron Gadaski. Og den endte uafgjort efter 10 minutter. Og så det, jeg tror, det er den proces der omkring, hvornår det der navn Ric Flair egentlig opstod, det er sådan lidt svært at sige præcis. Og i sin tid hos AWA, der havde han kampe mod en, vi kender i den grad, Dusty Rhodes, Chris Taylor, og en, kan man sige, en legende også, Andrew the Giant, Larry Henning, og Wahoo McDaniel. Jeg vil bare lige sige, det er Mr. Perfects far, ja. Ja, og der er jo noget med ham der, Mr. Perfect, Kim. Ikke? Men vi kommer faktisk tilbage, hvor du kan få lov til at shine lidt og kaste lidt Mr. Perfect glans over det her afsnit. For en eller anden årsag, så må vi jo bare erkende, at Mr. Perfect også har det med at dukke op nærmest i tid og utide, når vi snakker wrestling. Og det er der jo en grund til, fordi han er jo også en kæmpe stjerne, må man bare sige. Ikke? Jeg vil dog sige, at han er nok ikke helt på legendestatus, ligesom Ric Flair er, vel? Men altså, ja. Nej, men hvis vi ser det med dine øjne, så er det tæt på i hvert fald. Men, hvad skal man sige, Mr. Perfect, Kurt Hennig, altså han blev jo sammenlignet med Ric Flair rigtig mange gange, ikke? De havde den her tekniske stil begge to. Ja, og så skete der jo noget, efter han havde været i 2 år hos AWA. Så forlod han det i 1974 for NWA, National Wrestling Alliance. Og der vinder han faktisk hurtigt sin første titel den 9. februar 1975. Det er jo 8 dage efter, jeg blev født, kan man sige. Så der var han allerede godt i gang. Og der slog han en, der hedder Paul Jones for Mid-Atlantic TV Championship. Men så skete der noget, der faktisk... Paul Jones endte der som manager i NWA. Okay, kan du huske under hvilket navn? Jamen, som Paul Jones. Som Paul Jones, okay, ja. Men så skete der faktisk i oktober 1975, der var Ric Flair indblandet i et meget, meget voldsomt flystyrt i North Carolina. Og det medførte faktisk, at Ric Flair brækkede sin ryg 3 steder. Og der fik han at vide i en alder af 26 år, at han skulle ikke regne med at komme til at wrestle igen. Men 3 måneder senere, der stod Ric Flair i ringen igen. Og det lyder jo helt sindssygt, at han på en eller anden måde kan være så hurtigt klar igen. Ja, men nu skal man jo også tænke på, at når man siger, at nakken er brækket, der er jo mange måder, man kan brække en nak på. Det er jo ikke sådan, ligesom, når man ser lige en film, du ved, at de får brækket hovedet nærmest om på den anden side. Altså, det er jo forskellige slags bræk i en nak, ikke? Altså, for Kurt Angle brækkede jo også, havde brækket nak til olympisk lege, vel? Altså, hvis det er jo ligesom, du ser en film, han har fået brækket nakken, ikke? Hvor de dør af det, eller sådan, ikke? Altså, det er jo ikke sådan, man snakker om det. Nej, det er ikke på samme måde, vel? Men altså, ja, altså, det er imponerende. Mm. Og man får aldrig den samme nak igen, når den først har haft sådan en bræk. Nej, og jeg kan se her, Kim, altså faktisk nogle af de oplysninger, jeg havde suget til, der står der, at det er ryggen, men det giver ikke nogen mening, at det er ryggen. Det har helt sikkert været noget nakkebrud af en eller anden. Ja, men det er jo nok igen det, når man går ned af rygsøjle og nak, ikke? Altså, så er det sådan lige efter, hvad der lyder mest fantastisk, tror jeg det. Så. Ja, det lyder også mere vildt med ryggen, kan man sige. Altså, hvad vil sige, hvis han er bare i ryggen, så tager det kun 3 måneder. Nej, det gør det i hvert fald ikke. Man kan sige, at det uheld, det havde nok det havde den påvirkning, at Ric Flair fra at være den der store, brutale type, blev nødt til at ændre sin wrestlingstil, simpelthen på grund af uheldet. Altså, han var jo tidligere kendt som brawler, altså meget fysisk wrestler. Nu ændrede han sin wrestling til en grappling-stil.
Og det var den grab... Jeg tror også, han fandt også ud af, tror jeg, at man lige pludselig kan nogle ting, når man ikke er så stor og klodset, var jeg lige ved at sige. Ikke? Jo, det er nok ikke utænkeligt, at det har spillet ind her. Man kan sige, det var for alvor her, hvor Ric Flairs gimmick så far. Og så kan man sige, det vi også kommer til at snakke lidt om nu her fremad i det næste, det er, at vi har valgt at fokusere på Ric Flairs runs hos WWF-WWE og WCW. Fordi i 1991, der skrev han under med WWF, og der tonede han frem på tv som The Real World Champion med The Big Gold Belt, som vi kommer til at se senere i den her. Den første kamp, det var det, som tit, når man ser, når der kommer ny wrestler på banen, det var en ren squashkamp mod en, der hed Jim Powers, den 29. september. Og han gik straks i gang med at udfordre diverse wrestler til højre og venstre, flankeret af sin executive consultant, Mr. Perfect. Der var, havde vi ham igen, Kim, og hans financial advisor, Bobby The Brain Heenan. Hans run i WWF, det strakte sig over perioden 91-93. Og her kommer der noget, der siger rigtig meget om Ric Flair og hans mindset og den måde, han har set sig selv som wrestler allerede. Han havde en ganske særlig klausul i sin kontrakt med WWF. Det var, at hvis han blev rykket ned som mid-card wrestler, så kunne han vælge at forlade dem. Og det skete, så derfor forlod han dem allerede i 93 og skiftede til WCW, World Championship Wrestling. Og det er jo her, hvor der begynder at komme noget af det, vi har snakket om, Kim, The Four Horsemen. Fordi der var jo, det var her, hvor han havde en feud mod det berømte NWO, New World Order, der bestod af Hollywood. Så Four Horsemen havde han jo allerede, inden han kom til WWE. Ja. Det kørte altså allerede i fra 85 til og fremad, der indtil 91. Men der var tror, han også Four Horsemen. Ja, men jeg tror, mange kender først rigtigt The Four Horsemen fra den tid, der kommer der. Ja, men det er jo alle de forkerte horsemen, der er med der. Den rigtige, rigtige horsemen, ja. Det var der i 80'erne. Det er rigtigt. Det er, det er ligesom dem, der hvad skal man sige, betegner der for horsemen. Alle de, der var med i 90'erne, der, det var bare noget. Præcis, og man kan sige, at den mest berømte storyline der, det var jo som sagt, det var den med NWO, hvor Flair, han var en del af fraktionen med, Arn Anderson, Sting og Lex Luger. Og det var... de feudede frem og tilbage. Og så kan man sige, så valgte han at komme tilbage til WWE, hvor han havde mange forskellige feuds, men de to berømte, det var mod Vince og Steve Austin. Og så igen, Ric Flair kunne ikke rigtig give slip, så han røg til TNA for en kort stund, og så røg han tilbage til WWE fra 2012 til 2021. Og det gør jo så, Kim, at nu er vi fremme ved det, som afsnittet egentlig handler om. The last, Ric Flairs last match. Og man kan sige... Ja, det var der jo mange diskussioner om han skulle have eller ikke have, jo ikke? Ja. Jamen, hvad er din holdning til det, Kim? Nu er vi inde på det. Altså, hvad er din holdning til, at en mand på 72 år siger, nu går jeg ringen for sidste gang? Jeg vil sige, Altså, jeg vil sige det, jeg skulle være rigtig nervøs, jeg skulle være sådan med en på 72, ikke? Fordi man ved sgu aldrig... Nej. Altså, det er en gammel mand, ikke? Åh, det må man sige. Men, ja. Altså, men altså, hvis Ric Flair kommer og sagde, at han vil have en kamp, altså, hvad skal man så gøre, ikke? Jeg kunne ikke sige, altså, skal han jo selv bestemme. Ja, men der er jo ikke nogen, der vil sige. Og man kunne jo se, der var masser, der stadigvæk ville se ham, ikke? Jo, det er der ikke nogen tvivl om, og det synes jeg også, det er fedt, at der var den opbakning. Og det er jo egentlig det fede af det hele var, at grundet billetsalg, de har jo valgt en betragtelig mindre venue til at starte med, men grundet af det store billetsalg, så bliver de simpelthen nødt til at rykke det til et større, og det er jo kæmpe kado. Jeg mener, de solgte for 500.000 i billetsalg, og hvad der nu eller sådan kan sælges. Ja. Ikke? Altså $500.000, det synes jeg alligevel, det er sgu imponerende for en 72-årig mand, der kan trække, ikke? Jeg vil godt vide med, i hvert fald 99% af de tilskuere, der var, de var der for at se Ric Flair. Det kunne du også høre på, hvad skal man sige, stemningen på de andre kampe, ikke? Altså, der, jeg tror, de var ligesom mig, de ville gerne se nogle af de andre kampe. Ja, ja. Men man ved ikke så meget om, hvem fanden de var. Nej. Så meget om det, vel? Jamen, der er et par stykker, vi er sikre på, vi kommer til at
høre meget mere om. Han er jo den ene af dem, vi så til nogle af kampene, pre-matches til selve main eventen her med Ric Flair. Det var jo den gode Karrion Kross, som jo for alvor... Ja, han dukkede lige op om fredagen på SmackDown, ja. Han er jo for alvor tilbage nu, som en af de helt store udfordrere til Roman Reigns. Det er ham. Han har den fysiske pakke, der skal til for at kunne true Roman Reigns. Uden tvivl. Også give Drew McIntyre en kamp til stregen. Men lad os nu komme tilbage til kampen, fordi vi skal jo snakke lidt om opbygningen til den her kamp. Det startede jo egentlig tilbage i april 2022, hvor der lige pludselig dukkede en video op af Ric Flair og Jay Lethal, der var begyndt at træne. Og der kan jeg huske, at det undrede jeg mig meget over, hvad det var, for der var jo ikke rigtig annonceret noget omkring det her endnu. Det blev der faktisk først i maj 2022, at Ric Flair han ville have en sidste kamp. Og så derefter, så havde vi jo det helt klassiske, kan man sige, opbygning til sådan en kamp, hvor der blev lavet et par YouTube-videoer, og Ric Flair blev overfaldet af Jeff Jarrett og Jay Lethal, og Ric Flair skulle jo provokere den gode Jay Lethal for ved at sige til ham, du bliver jo aldrig en main event guy. Du bliver altid kun en midcarder. Og så fik vi ellers tændt op under det, den her kamp, så der blev skabt. Den gik fra at være Ric Flairs last match til også at være en grudge match, kan man sige, ikke? Så, men Kim... Jo, og så på den her parkeringsplads brawl, de nu havde, der kommer de jo faktisk til at slå Ric Flair. Jeff Jarrett slår ham jo faktisk. Det er meningen, Ric Flair skal bløde, men ikke på det tidspunkt, han bløder. Han bliver faktisk postet open på the hard way. Altså det siger jo lidt om en 72-årig, der så bare sælger videre, ikke? Jo. Og fortsætter, altså. Der var ikke så meget pjat der. Nej, det var der sgu ikke. Så det var imponerende nok i sig selv. Måske ikke så klogt igen, men altså stadigvæk lidt imponerende, ikke? Jo. Det var ikke ligefrem, fordi man kan sige, som du selv siger, det var ikke klogt. Han har ikke skånet sig selv, og det gjorde han heller ikke i selve kampen, synes jeg. Men kan I prøve at tage os igennem kampen? Fordi det er jo det er interessant. Du har en, selvom jeg er nørden, så har du bare en teknisk viden, som kan give vores lytter en lidt bedre indsigt i den her kamp, end... jeg kan på nogle punkter. Men nu har jeg hørt sådan lidt om kampen bagefter, fordi ja. Da han kommer ind, jo, der har han jo det her gamle bælte på, som du siger, the gold belt. Ja. Men så synes jeg, det ser ud som om, man er ved at tabe det, men det er han så åbenbart også, han har ikke fået lukket det ordentligt, fordi jeg sådan. okay. Så han er nødt til at ligesom åbne hans kåbe, fordi det skulle han først have gjort op i ringen, for det er ved at falde ned over hans ben. Så han er simpelthen nødt til at åbne kåben, og så begynder at tage bæltet. Ja. Så det ikke falder. Det var være lidt pine, hvis han falder i bæltet på vej ind til ringen. Det er rigtigt. Så ja, men altså, ellers så synes jeg jo, altså jeg vil også give Jeff Jarrett, som jo heller ikke er en ung mand længere, altså han kører jo altså det her publikum op, som jeg vil kalde det en old school heel, altså han kører jo, altså han er der jo bare for egentlig at arbejde for publikum, ikke? Altså for dem til at buge. Ja. Og de ved godt, at Ric Flair skal jo nok få dem til at holde med ham, ikke? Jo, præcis. Og så kan man sige, at Andrade og JD, de er der for at lave, hvad skal man sige? Wrestling. Det er pæn wrestling, ikke? Jo, det er jo. Og der kan man sige, han, man kan også se, at han brugte rigtig, rigtig lang tid i sin entrance, Jeff Jarrett, på at ligesom at ja, det lige her præcis. Op og provokere og gå lige ud præcis. Og... kaste vand i hovedet på publikum og rive skilte over. Jeg tror, det faktisk det var en øl på et tidspunkt. Nå, ja, det er rigtigt. Jo, det kan godt være, men det var aldrig til at vide jeg øl. Faktisk, ja. Eller nej, det? Men altså, det var lidt lige meget, hvad han kastede som sådan. Fuldstændig. Men altså, ja, han gik i hvert fald til den, og du ved, han, altså, og det gjorde han jo egentlig, og hvad hedder hun, Karen, hans kone, er det Karen? Det, ja. Det er tidligere, det er Kurt Angles tidligere kone, mener jeg. Okay. Hun var altså også, hende har jeg ikke set før, men hun var faktisk altså... Ja, hun kunne altså godt... Ja, hun lever så i hvert fald også ind i det i hvert fald. Jamen, hun gjorde det overraskende godt i forhold til, fordi ja. Den rolle, hun også skulle spille, og det faldt hun godt ind i. Prøv at sige, nu fik vi entrance, og der var en masse tribute til forskellige ting i Ric Flair, så han havde den der helt gamle kåbe på, den hvide, som jo var rigtig, rigtig. Så vil jeg også sige jo, at... Undertaker, Mick Foley og Bret Hart sad som tilskuer. Det må også give lidt
Jeg falder for Jaden Hesel, kunne jeg forestille mig, at han har tænkt, fuck, jeg skal i hvert fald lige imponere. Der er i hvert fald tre tilskuere derude, jeg jo gerne vil imponere også. Ikke? Og hvis du kigger lige bag ved dem, så sad der faktisk også en, jeg er vild med, Diamond Dallas Page, DDP. Det er rigtigt, han var inde tidligere på showet. Ikke? Ja, men han er, jo, så, ja. Han er jo gået en helt anden vej. Han er jo reddet flere wrestler fra at falde i afgrunden. Så han er jo blevet sådan en... Ja, han kan et eller andet der, i hvert fald, ja. Den kære DDP med alt det der yoga noget der. Jeg forstår ikke, hvordan det kan gøre så meget for en wrestler, men nej, han kan da et eller andet. Han kan jo, ja, ja. Meget, meget bedre. Det må man sige. Han kan et eller andet soleri der, må jeg vil sige, i hvert fald. Det synes jeg, det er ret godt. Ja, han er dygtig. Men lad os komme tilbage til kampen, så vi ikke stikker i helt anden retning. Prøv at tage os igennem ja, kampen, altså, Kim. Ja, altså, jeg vil så sige, jeg undrede mig så lidt over Ric Flair, den der grimme t-shirt på. Ja. Han kæmpede i. Der forstår jeg ikke, hvorfor de ikke lige har fundet på noget, der var lidt mere fix. Du ved, så mindst får der lavet en fed Ric Flair t-shirt, eller du ved, købe en, tanktop, i stedet for sådan noget, hvor det ser ud som om, ærmerne nærmest bare var bøjet ind i blusen eller sådan. Altså, det så altså lidt amatøragtigt, vil jeg sige. Ja. Men altså, bortset for det igen, så kan jeg ikke sige noget. Det er Ric Flair, så må man ligesom bare sige, jamen, gør han det, så er det sådan, det er. Ja, ja, lige præcis. Der er nogle ting, man ser igennem fingre med, kan man sige. Men sådan er det. Punktum. Ja, ja, ja. Sådan er det jo, ikke? Men altså, den irriterede mig lidt, den t-shirt. men altså, det var, hvad det var. Men ellers, så kunne man jo godt se, at han var jo klog, kan man sige. Hvilket han jo også er kendt for, ligesom at være i en wrestling ring. Han bevægede sig i hvert fald ikke hurtigere, end det, han skulle. Nej, det gjorde han ikke. Og så er han sgu også heldig, at hans signature move, det er et chop, ikke? Fordi det kan han jo altså godt lave, selvom han nok blev 100, ikke? Så han stadig kunne gå ind og lave chop derfra, ikke? Så det er jo også rimeligt heldigt, at det er en af de ting, han ligesom kan få det her publikum i gang med. Jo, jo, og jeg sad og tænkte, at Kim, der var, det er sådan et chop, skal laves, ikke? Det er jo derfor, jeg har sagt, at jeg bliver ved med at sige, ikke? Altså... Dine chops, det er jo ingenting. Jamen, altså, jeg kunne tage 100 af dem, og bare stå og grine af dig bagefter. Det er rigtigt, det er rigtigt. Har du også set billedet fra Johnny Casanova? Jeg så det godt, at ja, der var en eller anden, der havde kildet ham på brystet. Ja, det var der lidt, ja. Ja, ja, men altså. Jeg tror bare, jeg tænkte Nikolaj, hver gang jeg har choppet. Nå, ja, jamen, du, så vil jeg bare stå og grine hver gang, du gjorde det, ikke? Så, ja, men ja. Det gør du bare. Jeg har jo sagt, at... På et tidspunkt, så bliver jeg jo nødt til at sætte dig på plads en gang for alle. Ja, men jeg glæder mig. Nå, men altså Ric Flair, jeg synes, starten var egentlig, som jeg havde regnet med, stille og roligt, vi fik bygget op, og du ved, han lavede ikke mere end det, han skulle, men stadigvæk nok til ligesom at holde, synes jeg i hvert fald, publikum tilfreds. Så ja. Ligesom, da kampen kommer sådan halvvejs hen, hvor han har lidt, hvor han får... Hvor de laver heat på Ric Flair, der kan man godt se, der begynder han at blive træt. Han er ramt. Men for mig ser det i hvert fald ud som om, at det er ikke det træthed, eller hvad skal man sige, at han er sådan lidt, de tænker, ikke? Okay. Men nu hørte jeg jo så Jeff Jarrett's podcast om kampen. Ja. Og Jeff Jarrett siger altså, jamen, Ric Flair var helt, helt skarp. Altså, der var ikke noget med, at de holdt fint. Altså, de snakkede jo hele tiden med ham. Og der var ikke noget med, at han siger bare, jamen jeg sælger bare, jeg har det fint. Ja. Så altså, jeg tror egentlig bare, at han var klog og sælge så lang tid, han kunne, fordi han vidste godt, jamen jeg kan godt lige være lidt langsommere her, end jeg normalt ville have været, ikke? Fordi publikum må acceptere det. Altså, dem, der er betalt for at se det, de er jo så selv kommet for at se Ric Flair, så de accepterer det jo nok næsten lige meget, der fanden er. Jeg synes, han viste netop sin, det jeg kalder, som vi også nogle gange har snakket om, det vi kalder ringintelligens og ring awareness. Ja. Altså, han var eminent til at sætte tempoet, skrue op lidt, når der kunne skrues op. Han følte, han havde det overskud, få skruet tempoet ned igen. Der er dog et tidspunkt, hvor han går ind i kampen og er med, og ligesom bliver ind i ringen, hvor han ikke får tagget med Andrade. Der undrede mig lidt op i, hvad det er. Det sprang de ligesom bare ind over. Altså igen, så tænkte jeg bare, nå jamen, hvad fanden, det er Ric Flair, han får lov til det. Jo, præcis. Der var mange ting. Jeg synes, det var fedt at se, at vi også fik hans style and profile, når han gik, efter at de andre havde forsøgt at gøre grin med det. Ja. Men også, ja, også igen det med Jay Lethal lavede en figure four på ham.
som jo er den eneste, der har fået ham til at tabe ud på en Figure 4. Så der var også sådan en henvisning til det. Der var en masse af de der lækre ting. Som... Nå, ja, men må jo så også sige, at Ric Flair må jo have en stor må jo se en eller anden stor ting i JD, siden det er ham, han beder om at komme og træne sig. Jo, oh, jo, præcis. Han er også... Han er undervurderet, JD. Det må man, helt sikkert. Men altså, det må man altså også bare sige, men altså, det er jo altså også det er jo et kæmpe rygklap til en wrestler at få lov til, eller det er ham, der ligesom siger, jeg skal så se træne Ric Flair til hans sidste kamp, det må være, og så få lov til at være med i kampen, ikke? Altså det må være en fantastisk. Ja, det er jo en værd wrestlers drøm, det der, kan man sige, ikke? Altså, ja, det må det næsten være, ikke? Det må det næsten være. Jeg synes, det var meget fedt, at han har fået Andrade med til at kæmpe på sin side, ikke? Som hans datter jo er gift med. Ja, lige præcis. Altså, altså selve opbygningen til kampen, jeg ved godt, altså igen, så ved jeg ikke rigtigt, at de forsøgte jo, og det skulle være så ægte, og det her, og de der snakkede jo meget, og altså, det bliver ikke helt bit så meget af, fordi jeg ved jo godt, det ikke er det. Så altså, det er sådan lidt, jamen, det er sjovt nok, at de forsøger at prøve det, men det gør ingen forskel på mig for kampens skyld, om de har gjort det eller ej. Altså, nej, fordi... Jeg tog bare kampen for, hvad jeg ligesom for, at det var Ric Flair sidste kamp, og den vil jeg egentlig bare gerne se. Præcis, fordi det, altså, du kunne bare have sat Jay Lethal og Double J til at skabe lidt heat, når de gik ind. Det kunne de to sagtens klare alene. Altså Jeff Jarrett klarede det fint uden alt så meget andet med de der videoer. Altså, det er jo det, han kan, Jeff Jarrett. Ja. Altså. Ja. Så jo, og man kan jo sige, at kampen, der var også en sjov scene på et tidspunkt, hvor... De kæmper derude. Jeg kan ikke huske, om det var Jay Lethal eller Jeff Jarrett, hvor Karen, hun bliver stoppet. Jo, det er faktisk ved Ric Flair, hvor hun skal til at gøre et eller andet ved Ric Flair, og så stopper en af Ric Flairs døtre også, mener jeg, det er. Karen, ja, det er Conrad Thompson, ham der laver lige podcast, det er hans kone. Ja. Hun stoppede hende lige. Men også det der med, at Ric Flair blev... Og så faker Ric Flair lige lidt hjerteproblemer. Ja. Mens han står derude, og så prikker han lige Jay Lethal i øjnene. Ikke? Altså, det er jo også kun Ric Flair, der kan slippe af med sådan, at de alle ved, at han har hjerteproblemer. Ikke? Så. Jo, præcis. Jeg synes, det var fantastisk, at han netop får den der komiske distance, som nogen ellers var meget, meget sådan... kan man sige, indigneret over, at man kunne finde på at fake det. Ja, lige præcis. Hvor jeg bare tænkte, det er Ric Flair. Det er Ric Flair, han er the dirtiest player in the game. Selvfølgelig gør Ric Flair sådan noget. Altså, jeg kan slet ikke se det. Jeg synes, det var lige spot on, Ric Flair. Og jo, ligesom det skulle være, ikke? Lige præcis. Ja, der er vi enige, Kim. Puha. Ja. Det kan være, jeg overvejer lige, om vi skal klippe her. Luk podcasten. Ja, det er det. Ej, der er nogle ting. Vi bliver nødt til også at kunne acceptere, Kim, nogle gange. Der er nogle ting, hvor det er, vi godt kan gå hen og nogle gange har du ret i det, du siger. Ja, det er rigtigt. Nogle gange er du så kommet til fornuft, og jeg så vælger at vente om at sige. Men man kan sige, at kampen bølger jo, og tempoet er ikke højt. Ric Flair går ind og laver de ting, han skal. Han får delt nogle chops ud til højre og venstre. De sidder, hvor de skal, stadigvæk med god effekt. Jeg synes så også, at det er meget, meget vigtigt i den her omgang at rose Jay Lethal og Jeff Jarrett. De sælger virkelig de chops, når de får dem. Helt sikkert. De sælger rigtig godt på det. Du kan ikke finde to, der kunne gøre det meget bedre, end de to gør, fordi de forstår, hvad de er der for. Ikke? Altså, de ved godt, hvad deres job i den her kamp er. Ja. Det er ikke at få dem til at se godt ud. De er der for at få Ric Flair til at se godt ud. Ja, og Ric Flair kan lave de ting, som Ric Flair skal. Ja, lige præcis. Og Andrade var god til lige at give lidt, når der var de der mellemsekvenser i kampen, den måde, den sådan ligesom... Ja, så kom man lige ind og gav den gas, ikke? Så folk ikke var sådan helt nede til, og så de op og køre lidt igen, og så kunne Ric Flair komme ind og køre lidt slow igen. Så det var, jeg synes, det var genialt sat op. Og så må man sige, at afslutningen, den var... Altså, det kunne næsten ikke gøres bedre, synes jeg. Med hvor der bliver kastet et knojern ind i ringen. Andrade og det var griber Conrad Thompson, der kastede det ind, faktisk. Andrade griber det, for Ric Flair ligger derude, altså at han kommer op derfra, han sælger den altså godt, han kommer op, han er nærmest helt konfus. Dommeren er slået ud,
Og Ric Flair banker, kan man sige, med knojern Jeff Jarrett ned. Ja. Han falder ned, er helt væk. Og når du mærker til en lille lækker detalje, det er, at han med det samme, han har brugt knojern, så putter han lige ned i hans knæbeskytter, så det er, der ikke er nogen, der opdager det. Yes, yes, yes. Det, det gør han bare i søvne, sådan noget. Ric Flair. Ja, ja, præcis. Og går hen og laver den, som vi alle sammen sad og ventede på, kommer. Der kommer en figure four leg lock. Og den nye dommer kommer skoven. Ja, og der skulle han nok ikke selv have... Ja... Med over den dommer, der kommer ind, er rent faktisk en kæmpestor Ric Flair-fan, en lokal dommer. Okay. Noget med, han har et... I hans hus har han simpelthen et helt værs med Ric Flair-ting. Ej, det er klasse. Det er klasse, at det giver sådan en. Ja, den giver de lige ham for ligesom at sige, og så giver ham en klap på skulderen. Så det er ja. Også lidt. Men du var ved at sige noget, Kim, omkring slutningen og figure foran. Ja, ja. Altså, der var jo så et lille problem der, at Ric Flair ligger så nede på ryggen også, og dommeren tæller. Ja, men dommeren, han gør det jo lige... rigtigt, Kim, fordi han vender fokuset ned mod Jeff Jarrett. Og mod Jeff Jarrett, ja. Men altså, Ric Flair, jeg synes godt lige igen, så skulle han nok lige bare have lagt sig på albuerne, altså et eller andet. Det var bare ligge sig helt ned på ryggen, ikke? Altså, jo. Men ja. Men, altså, men igen, det er Ric Flair, jeg skal ikke, så vil jeg ikke, jeg vil ikke sige noget til ham. Nej, man kan ikke sige noget, Kim. Det skal vi heller ikke. Det er jo ikke det, vi skal vurdere kampen ud fra. Modsat, jeg vil sige, og det er der, hvor jeg på en eller anden måde godt kan... Nu er vi en lille podcast her i Danmark, men når jeg har hørt nogle af de andre større sider, der har været inde og kommentere, jeg synes lidt, de glemmer at se kampen i det perspektiv, kampen skal ses i. Som en underholdning og en homage til Ric Flair, hvor han kan få lov til at vise noget af det, han bare elsker. Han elsker jo bare wrestling. Og du får ham aldrig til at stoppe med at... Med wrestling, selvom man kalder den The Last Match. Ja, men han blev jo faktisk tilbudt ugen efter, blev han jo faktisk tilbudt at komme ned i Puerto Rico og wrestle, fordi der skulle han være i Andrades hjørne i kampen. Så de tilbød ham faktisk rigtig mange penge for, kan du ikke lige tage en sidste kamp mere? Så sagde han, jamen jeg har jo lige haft den sidste kamp. Ja, men vi kan sige, det er din sidste kamp i Puerto Rico, siger de her til ham. Der takkede han nej, så han har, men han er nok stadigvæk været lidt små øvrigt. Han havde gået 2 uger, så er jeg ikke sikker på, at han har sagt nej. Nej, det er nok, det tror jeg, du har ret i. Og det der faktisk er, at det var Carters længste kamp på 27 minutter. Ja. Det er... Men altså, de brugte også meget tid på at komme ind og ud, og igen, altså, jeg tror, hvis du tager kamptid, så var den nok ikke så lang. Altså, nej. Jeg tror, den følte ikke. Nej, præcis, men det var også det, den skulle. Det skulle være Carters længste kamp. Vi skulle have noget Ric Flair. Vi skulle have den sidste dosis måske for mange af Ric Flair, og så er det det. Ja. Ja. Og man kan sige, altså der var jo alt det, der skulle være, og der er jo ikke så meget mere at snakke om med den kamp, fordi det var jo, jeg synes, den var fantastisk. Det var det, jeg havde forventet af den. Og den ja, men altså den gjorde det bedre, end jeg havde forventet, vil jeg sige. Ja. Det er jo altid godt. Jeg tror ikke, jeg havde sat barn så højt, fordi jeg havde lidt svært ved at vide præcis, hvad jeg skulle forvente. Ja, det var rigtigt. Og det, der synes jeg faktisk, den så, som du selv siger, på en eller anden måde leverer den mere, end man turde håbe på. Ja. Og det er jo, det synes jeg altid er positivt med det her med wrestling, for nogle gange så har vi i den grad også oplevet, at det går den anden vej. Men Kim, så er vi jo allerede ved vejs ende, og selvom vi har sagt, at det kun skulle være et afsnit på en halv time, inden vi gik i gang, så rammer vi stadigvæk på den her Ric Flair's Last Match snart en time. Så jeg tror, vi skal prøve i dag ligesom at sige, at vi cutter den af her, lige om lidt i hvert fald, fordi vi skal jo lige have rundet det af, kan man sige. Og det, der er vigtigt for os at sige igen, og det kommer vi til at gentage ved hver afsnit, vi er dybt, dybt, taknemmelig for alle jer, der lytter med. I skal bare vide, det er jer, der er med til at give os den her motivation uge efter uge for at lave de her podcast, den her podcast. Vi elsker det, vi gør, og I får os til at elske det endnu mere. Kim og jeg, vi undskylder allerede lidt her, fordi der skete faktisk det i det her afsnit, at vi var enige. Vi var enige meget mere, end vi plejer at være. Men... For jamen, ligesom det må du klippe ud, hvis det er. Jamen, det kommer jeg ikke til. Men for at kaste lidt brænde her på bål, Kim, inden vi sådan for alvor lukker af, så kan jeg jo sige, at i aften, eller i nat, bliver det faktisk, der bliver alt skønhed forenet i en stor
flot, et flot festfyrværkeri, fordi The Young Bucks, de bliver genforenet med The Best Bout Machine Ever. Kenny Omega vender tilbage, eller det forventer jeg helt sikkert, for de er med i The Trios Tournament. AEW har lavet en turnering, hvor det er trioer nu, der kan vinde bælter, og Young Bucks forsøgte at få overtaget. Igen, det er jo bare gammel. Altså, der har jo været six-man tag-bælter så mange år. Altså, jeg forstår ikke, hvorfor hedder de pludselig trioer? Jamen, sådan er bare det, six-man tag. Ja, men Kim, du må følge med udviklingen. Det her, hvor vi siger, at der er sket meget siden sidst. Men du kan jo overveje, Kim, i nat så at se skønhed genforenet. Noget af det bedste. Altså, jeg mener, jeg skal lave noget andet på det tidspunkt. Du sover, tror jeg. Det er klokken 2 om natten. Jeg er i hvert fald sikker på, at jeg skal noget andet. Ja, men det ved jeg godt. Det er også det, altså, når man kan jo sige... Det kommer vi ikke til at snakke om i næste uge. Det bliver en overraskelse til jer lytter, hvad det er, det bliver. I må vente og glæde jer. Men vi vil godt sige tusind tak herfra. Og Kim, tak for en god snak om Ric Flair. Det var en fornøjelse at snakke om, vi kan godt blive enige om, den største wrestler, PT. Det tror jeg, ja. Så... vi vil godt sige tusind tak her fra Wrestleren og Nørden, og fortsat fantastisk dag.